Eksistentialismen er en filosofisk strømning, hvis individualistiske menneskesyn bunder i menneskets frihed og evne til selvreflektion. Eksistentialister tror ikke på, at mennesket er født med en forbestemt mening, men at det gennem sin valg og handlinger definerer sit eget væsen og dermed en mening med livet. Mennesket fødes altså som en ramme, som hele livet igennem fyldes ud og dermed definerer det enkelte individ. Eksistentiel psykologi handler om at være menneske og hvad det vil sige at være menneske, at have frihed til at skabe sit eget liv. Her ses eksistentialismens filosofiske hovednavne. Man kan blandt andet nævne Kierkegaard, Heidegger og Sartre. Kierkegaard mente, at eksistensen virkelig gøres gennem ens valg og handlinger. Menneskets evne til selvreflektion er det, der adskiller det fra en dyrisk tilværelse, der er styret af det nødvendige. Mennesket befinder sig i en syntese mellem nødvendighed og mulighed, hvilket muliggøres af menneskets evne til selvreflektion. Ifølge Heidegger skal mennesket ikke forstås ud fra Gud, samfundet eller naturen, men udelukkende ud fra sig selv og sin frihed. Det fri valg giver mennesket ansvar og dermed skyld for dets handlinger i kraft af menneskets selvbevidsthed. Ifølge Sartre besidder mennesket ikke nogen forudbestemt mening, men skaber den selv. Sartre er ateist og mener, at hvis Gud ikke eksisterer, forsvinder alle absolutte moralbegreber, som mennesket derfor selv gennem sine valg og handlinger må definere. Mennesket er forpligtet over for sig selv, sin næste og samfundet i kraft af dets selvreflektion og dets frie valg. Mennesket er forpligtet til at skabe en mening med verden. Sartre mener, at eksistensen går forud for essensen, hvilket betyder, at mennesket er til, og først senere bliver de defineret. Filosoffer som Kierkegaard og Sartre mener, at tilværelsen er absurd, da tilværelsen på forhånd er meningsløs. Det er kun den mening, vi pålægger tilværelsen, den får. Eksistensen er ikke meningsgivende, og der er intet formål med livet, da man alligevel ender med at dø. Eksistentiel vakuum er, når man ikke kan se meningen med tilværelsen. Man føler, at man bliver druknet i følelsen af meningsløshed. Det kan fx være, når skolens ledelse inviterer til temadag omhandlende relationer mellem lærer og elever, 20 dage før man stopper på skolen. Figuren illustrerer, at mennesket intet er i form af dets eksistens. Det er igennem menneskets fri vilje på valg, ansvar, ensomhed og angst, der skaber essensen og giver mening og identitet i tilværelsen. Hvis man derimod ikke tager nogen valg, skaber det en fremmedgørelse og identitetstab.